Ja. Jeg har mediteret lidt derhjemme, efter jeg var her sidste år, men det er første gang, jeg har mærket, at mine tanker ikke begyndte at myldre. Mm-hmm. Jeg måtte ligefrem lede efter og tænke, er der ikke nogen? Er det død, eller er det? Ja. Og det var en rigtig god oplevelse. Og det tror jeg, fordi vi er mange. Ja. Altså, er det det øjeblik, man oplever, at nu begynder tankerne at myldre? Jamen, så er det det, der findes. Altså, der er aldrig nogensinde noget som helst i det her øjeblik, som diskvalificerer det her øjeblik fra at være det her øjeblik. Adgangspunktet til meditation er det her øjeblik. Hvis vi har en indvending mod det her øjeblik, og vi tager den indvending alvorligt, så er der noget galt med det her øjeblik, for det kan være et rigtigt øjeblik. Og så befinder vi os lidt smule ude i fremtiden. Og så er adgangspunktet forpasset. Det er ikke en proces. Det er ikke en proces, hvor man skal tænke mindre og føle mindre og have mere ro og falde mere. Det er overhovedet ikke en proces. Det er en fuldstændig radikal indifferens over for, hvad det her øjeblik indeholder. Det må gerne være der, det må gerne ikke være der. Who cares?